velkommen til nyhederne her fra TV2 Lorry med søndagsmagasinet lidt senere i udsendelsen. 450 meter svømning i vand lige omkring frysepunktet kræver en speciel viljestyrke. En styrke, man finder hos Mette Thomsen fra Roskilde. Snart skal hun til VM for vinterbadere. Vandet i Roskilde Havn siger 4,6 grader. Ærligt, hvis man som Mette B.L. Thomsen er vinterbader. Det blev hun i begyndelsen af oktober. Det var et element, som jeg virkelig havde lyst til at udforske. Bare det her med at prøve at hoppe i det kolde vand. Men hvor det for de fleste andre er nok med nogle korte dyk i det kolde vand. Det er koldt, det er det altså. Det vil jeg sige. Ja, så bliver det til mange lange træningsture for 52-årige Mette B.L. Thomsen. Jeg er nu hernede i vandet i hvert fald 5 gange om ugen. Nogle gange har det været 2 gange om dagen, og andre gange bare selvfølgelig en enkelt. Og så træner jeg nogle gange lange pas, hvor jeg er vandet helt op til 12-13 minutter. Mette B.L. Thomsen har nemlig sat sig et mål. Et markant et af slagsen. Jeg har besluttet mig for at tage til verdensmesterskaberne i vinterissvømning, som foregår op ved Polarcirklen i Finland. Og der har simpelthen tænkt mig at blive den første dansker, der skal svømme 450 meter i svømning. Vandet er rigtig, rigtig koldt. Det er omkring 0,1 grad. Og trods kulden er det ikke til, at deltagerne smører sig ind i f.eks. fedt. Ingen fedt. Man er iklædt en badedragt, og så skal man have hovedklædning på. Og det er faktisk det krav, der er. Det var en helt bestemt begivenhed i Mette B.L. Thomsens liv, der gjorde, at hun siden konstant har udfordret sig selv. Da min søster var 11, og jeg var 14 år, der døde vores mor af brystkræft. Og på hendes dødsleje, der besluttede mig simpelthen for, at jeg ville vie mit liv til at leve et passioneret energifyldt liv, så længe jeg har det. Hjælp andre mennesker til at leve et energifyldt og dejligt liv, så længe de har det. Så jeg har simpelthen brugt mit liv på at udnytte de muligheder, jeg har. Jeg har fuldt mit hjerte og udlevet alle mine drømme. Og det omfatter langt mere end svømning i en iskold finsk flod. Jeg har løbet maraton, lavet jernmand og rullet Bornholm rundt på rulleskøjter. 100 kilometer i et løb. Cyklet til Gibraltar og svømmet 12 km havsvømning. Hun håber at inspirere andre. Jeg forestiller mig, at det her kunne bibringe, at nogle mennesker de kaster sig ud i udfordringer, som de ikke var vant til. Forberedelserne til VM kræver ikke kun træning i det våde element. Så er det simpelthen bare ud og have en tur der. Jeg gør også det, at jeg går ud og løber nogle gange om ugen, og jeg går til spinning 1 eller 2 gange om ugen, så meget jeg kan komme afsted. Og så svømmetræner jeg i en svømmehal, hvor vi er omkring en 15-25 mennesker. Og så er der hele den mentale forberedelse. Hun forestiller sig svømmeturen, finder en indre rytme. Men det er sådan noget med at forestille sig sådan en dieselmotor, der arbejder. Det gør jeg, når jeg spinder, det gør jeg, når jeg løber. Hendes mål er at gennemføre, helst på under 10 minutter. Men hun ved også, at der er en risiko forbundet med at svømme så langt i så koldt vand. Og det er ikke med livet som indsats, eller mit helbred i forhold til mine lemmer, så har jeg en stopklods. Men den skal godt nok være stor, hvis jeg skal holde op, hvis jeg ikke kan gennemføre. I alt 4 fra vinterbadeklubben tager til VM i Finland, men kun Mette B.L. Thomsen her svømmer den lange distance på 450 meter.